Halløj, Monroe! Lisa, vi leger jo med tørklæder. Ja, og nu har vi dig på spil igen. Ja, det har vi. Fordi, prøv lige at se. Åh, min yndlingsbukse, den gik lige her. Har du ødelagt dem? Åh, den gik lige her. Ej. Og jeg har bare mega travlt her til morgen. Og, så må du tage noget andet tøj på. Nej, det har jeg simpelthen ikke tid til. Hvad gør man så? Jeg tager mit tørklæde. Jamen, det skal jo på halsen eller på hovedet. Nej. Nej. Jeg putter det ind igennem her. Er I klar? Ja, I er rigtig klar, som I er mega klar. Vis det. Jamen, jeg er i fuld gang. Åh, det kan noget, det der. I can feel it. Og nu gør jeg det. Nu gør det forkert. Det er, fordi jeg har lige lært Monroe, hvordan man binder sløjfer. Det er, fordi Monroe, hun kan godt finde på at lave de der kendte hundeører. Ja. Og så har jeg et lille trick. Vi kan godt dele det med dem. Ja. Den snor, man tager ligesom rundt om, når man har lavet det første øre. Vi slår vores knude. Vi tager vores øre. Så vil jeg jo normalt gøre sådan der. Men så siger Så siger divan, det må du ikke, fordi så bliver den sådan der. Så bliver den skæv. Men hvis man så kører den, laver den det der hundeøre, og hvis du så kører den anden vej rundt, så laver den ikke det der hundeøre. Se lige der. Prøv lige at se. Men det bliver faktisk rigtig, rigtig, rigtig fint. Og så kan det jo faktisk også bryde, fordi på lidt til cardiganen af. Hvis man havde fundet på, Gud forbyde det. Og gå sort i sort. Ja. Ja. Så kunne det der lige bryde det. Ja. Det er meget, meget, meget fint. Jeg synes det faktisk. Det er det store tørklæde, jeg har brugt. Ja. Ja. Og jeg vil anbefale de store. Fordi ja, for så er der ikke meget at binde af. Så er der ikke meget at binde af, nej. Men nu kan jeg jo godt fint gå afsted i mine yndlingsbukser, selvom at den der lige er gået. Ja, man kan jo bare lade være med at sige til nogen. Ja. Så er der ingen sjæl deroppe, der er det. Nej. Er det ikke smart? Det er mega smart. Jeg synes faktisk, det er smart. Ja. Og jeg synes altså, det kan noget vildt fint. Det er meget, meget. Også fordi det er en nem måde at gøre det sådan super feminint. Ja. Og det kan vi altså godt lide. Det kan vi rigtig. For det første, så kan jeg i hvert fald, eller vi kan rigtig godt lide det, der er feminint. Og så kan vi helt vildt godt lide det, der er nemt. Ja. Så jeg er faktisk fri for at sætte mig ind og sy de bukser, jeg havde planlagt, jeg skulle på. Og jeg skal altså bare afsted nu. Fordi så tidligt står vi heller ikke op. Nej. Og jeg skal altså afsted nu, fordi jeg har et tog, og jeg skal møde på arbejde, og der er mange ting, ikke også? Så er det her løsningen. Det er genialt. Jeg synes det. Godt fundet på, Monroe. Hej.